Vi står her. Med gejlerne. Alle gejlerne samlet. Ja, og nu får vi lige ture med alle maskiner, der er her. Og hvad folk er i gang med. Vi er lige på vagtsted, så kom. Kom med. Yes. Hvem har vi herovre? Vi har Vilfrød. Ja. Og hvad har vi en maskine med opsætning og det hele her? Vi har ja, en Yamaha JS. Og så har vi en og så har vi DR Racing 70 kubik. 11K udstilling. Det er lidt for stort, men den kører. Det er ren hestekræfter. Ja. Og så så har vi W10 krumtop i. Standard stus. Polini CP 17,5 karburator. Og det var det. Yes, men, Jeg håber ikke lige, at jeg har stået oven på min skrue, jeg har lagt her. Jamen, er det der, Anne? Jo, tak for det. Yes. Tak, vi hopper lige videre til pavillonen her så. Hvem står vi med her, og hvad er det, du har her? William, jeg har en Yamaha JR. Det er rigtig kvalitet, må jeg sige. Alt er standard / original. Og gul, trykfeder og Polini-variator. Men, der kommer 60 kubik sport lige om lidt, så det bliver bare gejl. Yes. Det er fandme jorden. Jeg har lige fået med et blok og sådan noget, så det. Det har vi også styr på. Hvem er det, og hvad er det for en? Det er min egen jok. Sag her. A.k.a. BV Tuning jok. Kendt på banen og noget. Kender også. Ja, mega meget. Den har lidt ærligt med tændingen, men vi har noget RPG-køler, lidt for stor, bliver kun 30 grader, men det ser på en anden dag. Testarossa, og så skal lige... Yes. Har vi det derinde. Yes, og så har vi nogle fine huller kickstartskål for noget køling, fordi jeg har ikke lige råd til det helt dyre. Og så rigtig fint, også RPG, stelforstærker, og noget speedometer og noget vandpump halløjser, som I kan se her. Og så her, hvis jeg trykker her. Det er lidt fusket, fordi det knækkede midt på banen. Stikket knækkede, så det er lidt fusket, men det er vist bare gejl. Og tændingen den driller lidt. Men jeg ved ikke, om der kommer men også Team 2 tænding. Det skal jeg lige spare sammen til. Og så ja, det er fra min jok. Så skal vi nok videre over til Polini-hotten. Den kendte Polini-hot. Og jeg vil lige give shout-out til BV Tuning på TikTok. Yes. Har vi Polini-hotten herovre? Ja, vi har jo hotten her. Vi skal til 70 kubik på nu. Det er street race. A.k.a. Motorforce 70 Nej, det kubik. er satsen ikke. Yes. Så er det Malossi multivariator, Polini rem, fly clutch, Så er det også kobling. Klokke. ja. Så nu skal vi se noget 70 kubik på svin. Ja, nu skal jeg have noget 70 kubik fra det Polini. 70 kubik sportøj på før. Ja, og så 17,5 mm karburator. Ja, nu han er i gang gør det. Nu vil vi høre, nu får vi i gang i AS'en herovre. Skal vi lige have Asger med? Vi har lige Mark. Vi får lige ham væk fra betaling. Hvem står vi med her? Yes. Marken så. Jamen, det er det min Mark. Den har vi turbo på. Den har... Ja, den Vi så har på det udstødning her. En han udstødning. en rigtig mandlig udstødning. Og så har den revhale. Det er meget vigtigt. Det gør optrækket noget bedre. Ja. Vil jeg sige. Og hvad er der sker med den? Hvorfor er den her på vagtstedet? Jamen, det er fordi, at først så gik forbremsekabel i stykker. Tredje gik koblingskabel i stykker. Og nu er du strandet hernede uden kobling. Nu er jeg strandet hernede, ja. Nå, nu er vi videre til vores anden Amigos jok. En rigtig handmaskine også. Og hvis I kunne se det, så er det er også en jok, det der. Den er bare lidt skimt, det er også en jok. Ja. Flotteste jok. Yes. Har lidt af hvert på selvfølgelig. Det skal vi ikke tænke på. Der sidder noget Polini GG på. 50 kubik. Malossi Flye. Polini Mario. Malossi rem. Stage 6 krumtop. 10, tror jeg, det var. Ja. Yes. Og så blåt blæsehjul, fordi det giver 10 ekstra hestekræfter. Powerfilter kvikgas. Ja, Polini CP Paolo Filter. Og Polini CP 17,5. Ja, jeg trækker sådan en rigtig handmis. Ja, dem er fremad. Det er Malossi bagsted dem her.
Det var den hissigste jog i Hastingen. Næsten. Det var rundturen. Der kommer lige nogle flere clips. Vi skal lige det der, så kommer tilbage igen. Så har vi en progress her. I at få stempelsvin af. Første stempelskift for Tobias, a.k.a. Polinehotten. Vi er lige fuld i gang. Tænker, har du styr på det? Jo. Hvad fanden sker der her? Jeg vil lige ud op. Så har vi monarken i gang her. Og vi må lige... Ja. Polin kan være. Og så har vi William herovre. Han har lidt en... han skrumser briller lidt. Kan du også sætte den gear? Kan jeg godt bare det. Prøv. Yes. Der døde så. Nå, ja. Jamen så er det bare med at løbe en gang. Med noget mattet blok her. Og så fælde en valg, og så brune skjold på. Og noget gejlet kykgas. Og så er min handvis, som kører rimelig ringe. Og så skal jeg lige nogle nye bremser, så kommer der ting, der går. Sådan nogle bremsebeskytter kommer her. Ellers så skal jeg også lige lave et temperaturmåler lavet. Så skal jeg lige have fartmåler og sådan noget. Og så udstødningsbeskytter, den er jo bane, den er lavet til bane. Og så lige lavet til fusk der, så lige lave lidt med tændingen. Men nej, så lige har jeg lige fået lavet selvforstærker. Så nej, det er bare gejlet. Men den går derovre fra nu ud. Står her med en alt for stor tank til at blive stempelring af, men... Kan vi lige, hvad hedder det? Vi har, jo, du hedder bare Jonas, du hedder ikke. Ja, jeg er Fuck det her lort, de her tænger der er jo alt for store. Jeg gør det. For lige nu har du crash out første gang. Den kommer der mange af, sådan. Og den kommer der rigtig mange af. Og så står vi her igen. For lige nu har den givet skud mere. Han føler sgu for den sådan her. Det er ikke engang bestemt ring. I behøver synes ikke at pille begge stemmer. Ja, hvorfor? Har vi en lille skruetrækker? Har vi en lille skruetrækker egentlig? I behøver ikke at pille begge ud. Tobias, kan du lige finde en lille... Tobias han er back, han skulle have en pause, han skulle lige cykle en lille tur rundt, så er han lige igen. Vi skal jo bare have en lille skru. Er I på joggen her? Ja, godt så. Hvad også siger dig? Det er racing, det er godt, det er hissigt. Med 11K. Men det var det for Asger i dag, han kan sgu kolde til mere. Hvor fanden, mand. Men ja. Polinehotten, han skal jo sin motorforce på, som er lige her. Yes. Det skal nok blive spændende. Men ja, vi kommer tilbage senere igen. Asger, a.k.a. Molle Monark, han skulle gå ned med depression over hans gear, han løst i stykker. Han skal spille derovre. Er du utilfreds, Asger? Men ja, det er... Det synes jeg godt. Men vi håber, vi kan skubbe den i gang. Og sådan den driller vi, når den kommer de 40 sekunder, når kører lort. Vi har pillet ved nål og dyse, og så vil han lige spørge. Så vi der er en scooterbrun, men der lige kan være galt. Og der er vist ved at være kommet stempel af herovre. Så... Yes, vi er back igen med stemplet ude nu. Sporten her. Så nu skal vi lige hente det nye bane. Ja, driller lidt med krydspinden, men ja. Jeg tror ikke, det er lovligt at trække den. Nej, jeg tror ikke, det er lovligt at trække den. Ja, jeg trækker jo min hernede nogle gange. Ja, det gør jeg jo så. Men hvordan kører vødtrækken? Vi er lige i gang med at prøve at rense det her lort op, hvor vødtrækken er der. Jeg kan ikke køre helt ind. Nej, men de skal ikke tage min cykel, det der fucking dyr. Det der. Hvad er det lige der? Min cykel den bliver taget. Ja. Ikke noget lort. Ja, file vil nok heller ikke lige alt for godt for. Nej. Jeg tror bare, du bliver nødt til at tage en større. Så skal vi lige se, hvad fanden der sker med det. Ikke prøv at give den med Lossi, hvis det er det. Ikke give den for meget. Øj. Tobias, den tager frem fall damage.
Asger, han er deprimeret igen. Jeg tror, Jeg er ikke deprimeret, altså. Jeg bruger bare lige ting. Hvor sjovt, Asger. Det er simpelthen ringe med. Yes, her er Motorforce svin sættet her. Det er ikke Motorforce, det er... Hvad nu er det? Det her, det er MF, a.k.a. Malossi forgaffel. Malossi forgaffel. Yes, yes. Og så har vi lige nogle andre stemmering her, for de er simpelthen de her G-ring lige fra. Det her, det er dejligt. Yes, vi prøver lige at få smidt det svin på. Vi står her med Rosa og Pauline i hånden, og hvordan går det her? Det er lige kommet stempelring på her. Skal lige olie det Og op. det er fine Motorforce. Og vi kan sgu lige... Når jeg er Speed Racer. Street Race. Vi kan lige se forskellen her på 50 kubik. Hvad for? Ej, døden lige. Hvad har du gjort? Hvad har du gjort med Mjok? Nu kan jeg sagt fuldstændig op. Hvad er man ud? Det er min kobling. Det er min kobling. Nå, Williams AS virker ikke. Williams AS virker ikke. Jonathans kobling, hun har sin lyde. For helvede. Vi har fået det hele, vi har det hele på video. Det er perfekt, det her jo. Jamen, er det min kobling? Altså, var det Danmarks cleaneste jok, eller hvad? Nej, det er Danmarks cleaneste stalker, jeg har. Og jeg har selvfølgelig også DK's hurtigste stalker, hvis du Hvad hedder du på TikTok? Der kan man se. Jeg hedder Dams473. Yes. Det er bare at gå ind og følge mig. Og så har vi Paulinehotten. Han har også Paulinehotten på Hvad TikTok. hedder du på TikTok? Polini-hotten. Polini_hot. Paulinehotten. Ja, tak. Og vi har, jeg ved ikke, han har ikke helt noget. Og vi har den brune Jogger. Den brune jok er derovre. Den har vi bygget. Og så har vi... Ja, så har jeg bare Asger. Hvad hedder du egentlig på TikTok, Asger? Ja, han har et normalt navn. Altså, vi har Asger Møller på TikTok, tror jeg. Yes. Vi går i fuld mechanic mode, fordi alt det virker umiddelbart ikke i PC, så... Ja. Hvad har du at sige til dit forsvar? Ja. Hvad har du at sige til dit forsvar? Til mit forsvar. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke så meget at sige. Har du fået forresten at lave din kobling? Ja, han har nogle idéer, som man tror virker. Men Det gør det, jeg mener det. Jamen, vi går i fuld mechanic mode her, fordi der er intet, der virker. Yes. Hvad er vi i gang med nu, Rosa? Vi har bestemt et skift her. Lidt mere olie måske, men hvor fanden kan den ikke gøre det? Jeg tror lige, vi skal gøre sådan der, så lige prøve det. Nå, vi vender lige tilbage, når vi har fået det på. Ej, det er fandme 0 af kraft. Det er overhovedet. Det er klart. Yes, vi bruger den igen. Du skal lære det en dag. Det er en lille vindmand så. Kom, Johnny. Vis den ikke. Er der nogen, der lige har sagde- toer liggende, jeg lige kan prøve? Den tænker lidt så også. Nå, Danmarks cleaneste jok, der trækker som henvis. Hvad sker der her? Jamen, jeg tror, jeg har lidt problemer med Sådan er det bare at købe high-end setup, de skal skrues i jo. Tobias, Lige præcis. skal du komme med den der fodtræk derovre? Okay, var det en lille tank, du sagde, Johnny Poggy? Lad os se her. Jeg tænker, det er sådan noget, han skal have. Er det sådan her, Johnny? Johnny. Polini. Asger, han gider sgu mere end motorcykler. Og vildt for, sådan har måske brændt tænding, noget tænding har løs af. Det er fucking gejl. Det er fucking gejl. Det var dominans. Du skal lige vise dominans over for din Det betyder over bare, at tænding. det skal blive vildere. Kan du holde den her? Hvorfor fanden spinner? Hvorfor gør du det her? Fordi jeg skal se, om det gnister med et andet tænder. Hvorfor fanden prøver man sådan et topstykke? Hvad? Nej, jeg løsner den. Nå, derfor er jeg jo lige... Ja, 2 sekunder. Jeg tager en film. Nej, det kan jeg sgu ikke gøre med tænder. Så hvad, gå derover. På måtten altså stå sådan lidt om på... Altså ikke stå om på det, men du ved lige, så det ikke kan dreje. Med fingre. Hvad så Johnny? Eller Polini-hotten. Du skal lige korte videoen. Hvorfor? Det er lige meget. Ja. Bare lige hurtigt gør. Ja. Hvordan fanden sætter man det lort her på? Altså, jeg vil bare se, om du kan finde ud af det nemlig.
Yes, jamen vi vender lige tilbage, når jeg prøver det her. Yes, vi har lige Mono for Truth herovre med... Okay, det er ikke lige skæst på stalkeren. Ej, det var en rem, der sprang. Hvad fanden med los i rem? Selvfølgelig, det er en del opsætning. Med los i blæsehjul, med los i kobling. Altså, det er jo... Jeg er sikker på, at med los i over. Og status for den her, det er, at den ikke gnister. Yes! Det var ikke meget noget, der er på kanalen. Nej, der skal ny tænding i, tænker jeg. Iselkit. NBT-tænding. Nå. Med los i tænding. Så også et gevind på grunden. Nu virker den så. Ja, for fanden, Johnny. Ja, ingen slør eller noget. Jamen perfekt. Jamen så er det bare lige at spænde lidt, og så... Vi skal lige have Malte Kisterskjold, hvis det igen. Ja, nu er det helt... Han er ikke pakket allerede af, så jeg skal over på... Så til sidste. Jamen så skulle lige lidt... vi har fået den ene nu. De er seriøst. Jeg elsker dem her, det er seriøst. Jeg elsker dem her, det er helt virkelig højt. Nå, det skal lige tippes derovre af, så jeg kommer ind her. Er nogen enige i, nu vil de i gang med den? Men det sidder bare ikke... Jo, sidder de fint nu? Yes, så jeg klikker det hele, så jeg tænker jeg da. Vi kan lige... Jeg er sikker på, at du vil tjekke igen. Og lige klikker mig her, det er ikke sikkert. Skål lige med damen. Ellers så den der... Det er jeg. Yes, så kan vi. Og Vilfred og Jens, de skal tage sig pause, de kunne ikke holde sig det mere. Vilfred er lige i gang med at tænke over, hvad løsningen er på det her. Hvad koster en original tænding? Så kan du købe den brugt original. Jo, det sagde jeg også. Nu er der allerede 11. Jeg har jo en CD-boks, du skal bare bruge 1.200, så har du en overkøbt. Bare køb du på det der motor Maxi Tuning, eller hvad fanden det hedder. Ja, Maxi-shoppen, tror jeg den hed. Nej, ja, det kan godt være, men... Pas den her kut dernede, så. Yes. Og vi lige sneak peek herinde. Ja. Så kom her, jeg kan godt. Jeg skal se, hvad fanden for en trykfærd, så er den svin her. Jeg skal jo til bryllup i morgen. Timo, lidt her. Yes. Nå, hvad så på din hånden? Jamen, jeg tror... Jeg skal lige... Hvor var de handsker derhenne? Jeg får nyt SIM-kort løs, og derfor som regel ikke SS 06. Jeg kan ikke komme ind på Snap. Nej. Fedt. Så skal vi bare have lidt olie med i, jo. Ja, det er nemmest at tage på fingre, for det er fint. Du kan rundt anden. Mine fingre er fucking beskidte. Ja, hvad laver du? Øj, der er så indekommission. Indekommission. Der er heller ikke udstilling på. Motherfucker. Sagde du så også lige, der ikke var nogen kompression på, og der er ikke nogen snød på? Det var derfor, du var en joke for fanden, det jo. Nå. Se, det er også gejligt, at han har rød den her. Ja, det er Det var fordi, den var rød engang jo på linehotten. Det har den. Ja, og nu skal jeg høre en god historie på linehotten. Han synes jo, nu skal han sæde lidt mere clean ud. Så sædet, vi skulle silikonespray. Så han gav Altså. Hold nu kæft. Men blokket poleret ret gejlet. Ja, det kan man så se, men det er lidt beskidt, men den er poleret blokken, er den ikke? Jo, det er den satan. Er Dremel. Ja, med dremel og det hele. Her er der så opstart på jokken. På brun hot. Nej, brun jok, sorry. Første hug. Ja, baghjulsmaskine. Nå. Lad os se, hvordan det går herovre med Polini-hotten. Johnny, hvor er den første? Selvfølgelig som måske en første følge. Hvor er stussen? Jeg kan ikke slutte den første. Jeg skal to den her. Så deroppe, så skal I Hvor er stussen? Jensen får det test lige nu. Okay. Yes. Nå. Vi vender lige tilbage, når det kommer Skal du på. lige give mig en hen? Så er der montering af sylte. Så det her, det er bare topform gejl. Og du har også, har du stemmeringene? Nu kan du bare stemme lidt tilbage. Jeg gør det. Sådan der. Sådan der. Og så skal stemmeringene passe ind. Det er ikke lige at fokusere. Du skal lige prøve stemmeringene. Jeg prøver. Du skal lige prøve dem sammen. Hold nu kæft! Ej, nu står du med at filme, altså det... Du har filmet nok. Altså, det var lige præcis det, jeg frygtede. Nu stopper du.